vores samfund er mobning den mest almindelige form for vold. Så hvis du ikke opfører dig ordentligt, så kommer jeg sat med efter dig. Christian. Jeg vil gerne se noget. Nu kommer sandheden ud. Hold op med at mobbe mig. Er Christian sur? Det jeg vil gerne sige er, at før jeg begyndte at lave alle de her psykotiske videoer, så var jeg selv et mobbeoffer. Mest af alt fordi jeg var meget stille og usikker i livet. Jeg vil derfor gerne kort og godt sige til jer alle sammen, hvis der er en person i nød, så hjælp dem. Vær ikke åbenlyst dum og gå til den mørke side, men forbliv i lyset og redde dette gode menneskes liv. Hold kæft, hvor lyder jeg klog. Not. Kan du så pisse af? Undskyld. Inden jeg bliver udsat for mere mobning, så lad os se, hvad den danske befolkning har at sige til det. Det er det værste, en person kan blive udsat for. Mobning trænger ind i dit indre og ødelægger din selvtillid og dit selvværd, samt evnen til at tro på dig selv. Bullying is crap. Always remember that what doesn't kill you makes you stronger. Og så er der selvfølgelig også den del af Danmark, der synes, at mobning er penis! Lort med lidt lort! Lort pæk skid! Det er noget pæk! Mobning er ligesom hestelort, det lugter og smager vildt dårligt. Er det noget, du måske har smagt før, hva' Mikkel? Ej, okay, jeg skal nok ikke være med op der. Hestelort. Det er langt ude. Han snakker om hestelort, hvordan fanden skal jeg kunne tage ham seriøst? Det er respektløst. Hvad synes du måske selv om en hestelort? Jeg synes bare, det generelt er bare noget lort. Ja, præcis! Ej, hvis du ved, hvad en hestelort er, ved du også, hvad den tænker om os mennesker? Der er måske nogle folk, der har trådt lidt på mig. Yeah! Ej, det er sgu ikke nemt at være en lort. Eller har sagt nogle ting til mig. Ja, den bare en helt igennem lort. Jeg kan ikke lige blive kaldt dampbarn. Jeg kunne heller ikke forestille mig, at der ville være nogen, der ville sidde og skide i en sauna, hvor der er damp. Det ville sgu være ret ubehageligt. Men endnu en gang tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, jeg gjorde jeres aften bare en lille smule bedre. Og så håber jeg, at I har lyst til at støtte RNC på den bedste mulige vis, I kan. Det vil jeg blive rigtig glad for. Jeg er sikker på, at I vil have mere viden fra mig. Jeg er jo så klog. Se, hvor meget jeg vidste om mobning. Så meget, jeg slet ikke kan mobbes mere. Du fortjener bare en pik i numsen, Christian. Hold op med at mobbe mig.